The Voice on. Med Chris og Heino. Omar Masuk, velkommen til. Jo, tak. Har du det godt? Jamen, jeg har det dejligt. Ja. Du ser sådan umiddelbart rigtig glad og tilfreds ud, men det gør du næsten altid, synes jeg. Jamen, jeg er et generelt positiv menneske. Du har netop haft DVD-release på showet, der hedder Omskåret. Kan du ikke lige fortælle, hvad det gik ud på? Jamen, hele showet handler jo om hvor fimset vi mænd er blevet. Og så tænkte vi, at vi ville ligesom holde release-festen i showets ånd, at det hele skulle være lyserødt. Så der var lyserød løber og lyserød kage. Og der var lyserød drinks. Og så sluttede festen kl. 22, fordi folk skulle hjem. Der var lyserød opkast. den sluttede kl. 4 for mit vedkommende. Okay. Så der gik jeg hjem med en lyserød panter. Men synes du, at alle danske mænd er blevet femse? Det er ikke kun de danske, det er kraftedeme også mig selv. Jeg er og mame blevet femse, det er helt vildt. Hvordan opdagede du det første gang? Det gjorde jeg, da jeg ringede hjem. Jeg var i byen med mine venner, og jeg ringede hjem og snakkede med min kone om, det var okay, jeg blev ude lidt længere. Fordi jeg skulle op og have børn næsten dag, og tænkte, hold kæft, hvor er det femset. Ja, det er det. Det er virkelig femset. Det er femset. Men det gør alle, det gør Chris også. Ja, altid. Ringer du hjem? Og ja, du har ikke engang en kæreste? Jo. Okay. Vi har en, der hedder Pernille Larsen, der spørger. Pernille, ja. Ja. Hvordan fandt du ud af, at du gerne ville være komiker? Jeg var jo medarrangør af et show, der hed Stand Up Comedy mod racisme, som jeg ligesom havde sat i værk og havde søgt nogle støttepenge og fået det. Og så var det meningen, at det var nogle af mine homies fra Avedøre, der skulle optræde. Og jo tættere vi kom på showdato, jo flere og flere faldt derfra. Og så prøvede jeg ligesom at aflyse det. Jeg ringede til mig og sagde, prøv, der er ingen, der gider optræde sådan noget. Og alt sådan noget, så sagde jeg, prøv, nu har du fået pengene. Du kan ligesom ikke bare sige, det kan du ikke bare sige. Og det er jo rigtigt nok. Så jeg gjorde det selv. Og så var Peter Allen, som er ham, der har FBI, ind og se det show. Og kom over efter showet og sagde, you got some talent. Han er kanadier, skal man lige vide. Og sagde, jeg skulle give det en chance. Og så på det tidspunkt, der arbejdede jeg i en computerbutik og tænkte, jamen så gør jeg det. Der jeg kan slet ikke forestille mig dig som sådan en IT-nørd. Og jeg er mega nørdet. Er det helt vildt. Ja, har du også hacket og så videre? Ja. Yeah. Jeg har faktisk en dom for det, men det skal vi ikke snakke om nu. Vi har Omar Masuk i studiet. Det skal jo så også lige siges, at dengang der var sikkerheden jo ikke ligesom den er i dag, vel? Det var i sidste uge. Det var det er nogle år siden. Og vi var jo en lille gruppe, og min primære ting var jo at lave hardware. Og så kom vi, og vi hackede forskellige ting. Der, hvor jeg blev snuppet, det var fordi, at vi havde kommet ind på sådan et catering-system, hvor man kunne bestille specielle ting til et meget stort dansk hospital. Og så synes vi, det kunne være sjovt at bestille chokoladekager til alle dem, der lå på hospitalet, fordi vi tænkte, det er da meget fedt at få kage, hvis man er syg, ikke? Det var en god sags tjeneste. Det var den så god sags tjeneste. Og så kommer jeg hjem fra skolen dag, og så sidder der nogle advokater og en betjent inde i stuen. Ikke? Jeg tænker, I siger, hej hej, I hygger bare, og så går jeg ned i kælderen, og så kan jeg bare høre min far råbe, kom her nu! Og så ind og stå i skolen. Og det var jo en kæmpe, fordi du ved, der er folk, der ikke kan tåle, at vi går og slået folk ihjel og sådan noget, men de havde luren, da de havde set, at det var en bestilling til alle de indlagte, ikke? Og så var jeg jo også så dum, at vi havde bestilt toiletpapir til skolens rektor. Fordi vi synes, han var et røvhul. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.